Goddag, det er Mads Hartvig Jensen fra Jensen Grill. Jeg skal vise jer, hvordan vi laver syltet rødløg. Og jeg har pillet skallen af løgene her. Og de skal bare skæres tyndt. Jo tyndere man skærer dem, jo kortere skal de sylte. Så det kan man jo selv bestemme, hvordan man vil have det. Det er simpelt at sylte. Man skal bruge lidt eddike, lidt kogende vand, lidt sukker, lidt salt. Og det er det. Vi starter med det kogende vand. Det skal, ja, her der bruger vi cirka en deciliter. Forholdet er meget nemt. Det er et forhold vand, et forhold sukker her. Så rører vi lige rundt og opløser vandet her i. Eller sluder sukkeret i vandet. Så skal vi have tilsvarende mængde eddike. Sådan. Og så får den lige en squeeze salt. Sådan. Så skal vi lige sørge for, at det er ordentligt opløst her. Og så putter vi ellers bare løgene ned i. Derfor vandet skal være kogende, det er fordi så opløses sukkeret lettere. Putter vi bare alt det her ned i. Det skal jo helst være dækket, så. Ja, skubber vi det ned i, så det dækker. Så skal det bare stå og passe sig selv. Så er det nemt at lave syltet løg.